Så er der kraftigt en havre i. Så er der fisk igen. Hold nu kæft, der var en hel stime, mand. Svømmer der. Ja, skal vi se om jeg kan tage dem heroppe fra. Der er en hel stime, mand. Der blev jeg for ivrig, tror jeg. Vi svømmede simpelthen lige på sandstykket derude. Ej, jeg håber... Ej, hvor er det sindssygt. Nu er jeg inde i området. Der er altså fisk her. Men om de vil mere end... jeg tog lige chancen og tog den hen fra skrænten af. De gik simpelthen... Der var en stime på en 10 stykker eller sådan noget, der bare lige lå og cruisede rundt lige ude på sandstykket. Mellem kanten lige hernede. Og så blæretsangsbæltet, der ligger lige på kanten der rendte de. Jamen det starter da godt ud med at spotte fisk. Det kan jo være, at jeg skulle have dronen i luften og så bare fyre løs. Så var der jo så den her stime fisk, som jeg fandt. Og for at det skal være løgn, så er de 300 meter væk fra mig, den vej herude på spidsen. Så jeg vil prøve at skynde mig og begive mig derned. Og så prøve at se, om jeg ikke kan spruge mig ind på dem igen. Så jeg håber helt sikkert, at de ikke er for langt væk, og jeg stadig kan nå dem på gåbenene. Fordi de var sgu alligevel 300 meter væk, og de var i flyvende fart. Så spørgsmålet er, om jeg kan nå dem. Og hvis ikke, så er det bare sådan det er. Så har jeg den oplevelse inde på kameraet, og det er fint nok for mig. Og nu er der begyndt at komme lidt pålandsvind, så nu er det ikke blankt vandet mere. Så jeg håber, at jeg kan få overlistet bare en af dem, uden at skræmme hele stimen. Nu sad jeg bare lige og ventede på, at jeg skulle få den der pålandsvind, jeg har gået og håbet på. Og nu er den her. Og jeg ved, hvor fiskene de er henne. Så ikke mere spildtid. Direkte ned og få det at komme efter. Forhåbentlig. Men som sagt, de kan jo godt være trukket så 400 meter længere ned ad kysten. Uden nu er jeg jo gået herop jo hurtigt. Men de kan sagtens være trukket længere ned. De gik stille og roligt i faktisk et okay rask tempo. Jeg havde sat dronen på normal mode. Og jeg skulle faktisk køre med halv hastighed for at kunne følge med stimen. Så det var faktisk et fint tempo, de kørte i, eller svømmede i. Så det er bare med at være hurtig her for fisket dernede af, så jeg finder dem og mærker eller ser dem. Gør et eller andet i hvert fald, fordi at det var altså en rigtig flot stimefisk, det der. Ja, så er der kraftedeme havre. Jeg så den kraftedeme lige hernede. Jeg tænkte, var der en feste der, eller hvad? Men det var det sgu. Og det er bitte bjergs. Men ja, den kom sgu. Ja, nå. Det var sgu meget sjovt. Ikke det, jeg kom efter. Jeg ville have en lidt større fisk, men der var der fisk inde i badekarret. Ja,
Tak for kampen, lille mand. Det var sgu fint. Og den første fisk, der er i hus. Det var den der på langs, men jeg så den komme svømmende direkte mod mig. Og så var det, jeg nåede lige at køre blinke hen forbi den. Så tog den. Vi se, om der ikke skulle stå en til herude. De er i hvert fald i hopla hernede. Men ja, størrelsen, den kniver lidt forhold til det, jeg fik set på det kamera. Men de var altså også længere uden den her, den kom på langs. Der var en efter igen. Den dykkede ned lige hernede foran blæretangen. Nå. Samme størrelse. Ja, jeg skulle til at overveje. Jeg skulle sætte en nærtobiser på. Det er som om, de er kommet herind. Nogle af fiskene i hvert fald. For at jage lidt. Så det kunne være, at jeg skulle smide sådan en nærtobiser på en gang. Også fordi nu har jeg fået de bølger, jeg godt vil have. De er her. Vinden er her. Vinden den er faktisk draset. Den kom fra østdag. Nu kommer den faktisk lige ind i smasken på mig. Pålandsvind og det hele, så det kunne ikke være bedre. Altså. Der er en stor efter. Okay, stimen er rykket herind. Hold nu kæft. Det var en lidt større fisk, det der. Det var sådan noget 2,5-3 kilos. Den vendte lige herinde for stangspidsen. Der er også kommet mere vind og bølger, så det har virkelig sat skub i dem. Men det kunne være, at jeg skulle skifte. Hvis der følger på igen nu, så skifter jeg. Og så spørger folk, jamen du har jo noget på, der virker. Altså fisken er efter. Men et er de efter. Der er den to lige der. Ej, for helvede, mand. Den var sgu fin, den der, men den var lige hen og prikke til den. Den tog lige hen. Lige så fint og forsigtigt. Det var også noget 2 kilos, det der. De er kommet ind nu. Lige det lille badekar herinde nu, mand. Den var bare lige henne og markere på den. Ikke noget med at bide voldsomt eller noget. Bare lige inde og nappe i den foran den. Ikke noget i krogen. Jo. Det kunne være, at jeg skulle skifte nu. Og ja, nu har jeg sagt det 3 gange, det ved jeg godt. Men jeg gør det nu. Nu har der været 2 fisk efter i 2 kast. Jeg fisker godt nok med sølv. Men det kan vi nogle gange godt... Nu har de set det her i det område her. Og så nogle gange, når man skifter, så siger det bare bang. Nogle gange kan man være heldig i hvert fald. Jeg har oplevet det rimelig tit. Nu prøver vi at skifte til en Artobis. Det er en helt anden silhuet, helt anden gang og helt andet end et roterende blink, som nogle gange godt kan virke pis irriterende for sådan en fisk, og især når det er sådan en ren sølvblink her. Ikke fordi de ikke er gode, de er skide gode, men i høj sol nogle gange skal vi have nogle dæmpede farver. Og der er det der, at Artobis kommer i spil, hvis jeg lige kan få fisket en op der. Jeg ved ikke, om jeg skal være den her basse her. Nu skal jeg lige fjerne min blodige finger. Den har jeg selvfølgelig ikke lyst til at se på. Om det skal være den her Artobis her. Eller om det skal være en lidt mindre model. Hvis jeg kan fange den. Men der var fisk efter her. Det er bare mere at holde sig til nu. Eller om jeg skal tage den i en lidt anden størrelse. Og så få rød bug med, eller hugpunkt med. Det tror jeg. Jeg tror sgu, jeg tager den her. Den er en rigtig fin lille størrelse. Samme størrelse som blinket cirka. Og jeg har ikke nødt at kaste ret langt. De kaster også godt i vinden, de her. Ja, nu skal jeg jo ikke rose mit eget vel, fordi jeg har jo lige fisket med snorbassen, og det er selvfølgelig, og jeg har også lige sagt, at det er et rigtig, rigtig godt blink også. Jeg kan altså godt fiske med andet end mit eget. Det er ikke... Selvfølgelig er det federe at rende rundt og få fiskene på det, man selv laver. Jeg har da også sådan lidt... Altså, nogle gange så virker det bare ikke. Og så andre dage, så er det bare the shit. Altså, men det kommer an på fiskedagen, og det kommer an på, hvordan fiskene reagerer. Og nu har jeg ligesom set, hvordan fiskene de er efter den her.
eller de var efter sølvblinket, så tænker jeg at skifte taktikken lidt ud, og så prøve en anden form og en anden gang. For wobbleren her, den har en lidt mere livlig, rolig gang, hvis man fisker langsomt med den, som jeg havde tænkt mig at gøre. Stille og roligt, så den bare slår og går og vrikker fræk med røven til dem. Og så håber jeg bare på, at der er en af dem, der kaster sig over den som en stripper. Det vil vi andre jo have gjort på Red Light District, men det skal vi ikke snakke om nu. Nu snakker vi fiskeri. Nu går det hen og bliver lidt. Det er den anden kryddersag. Sådan der, bum. Så er vi klar igen. Og ja, jeg har perle på, og jeg har flodstop på. Sådan der. Ja, det er faktisk sjældent, jeg fisker med perle, men jeg fisker med den nye owner i Springeng. Må vi se, om jeg kan overlæse sten med den her. Så prøver vi sgu. Nu har jeg jo set fiskene, og jeg ved, at de er i det område her nu. Nu har jeg fundet dem. Så det er bare et spørgsmål om at få overlæstet en igen. Så håbe på, at der er en, der vil tage den her. Det er et tæt kapløb det her, fordi jeg skal snart hjem, og det er selvfølgelig altid der, enten når man kommer, der sker noget, eller når man skal hjem, at der begynder at ske noget godt. Så jeg skal skynde mig, hvis jeg skal have en af de fisk der. Den der, det var en 2'en. Ja, 1,5-2 kilos fisk, der var efter her til sidst på sølvet. Prøver jeg se. Nu prøver jeg at ændre farten lidt på det her. Og så må vi se, om det er tempoet, der gør udslaget. Nu ved jeg, hvordan wobbleren den går. Den går sådan stille og roligt og vrikker med røven, når jeg hjuler sådan her ind i det tempo her. Det plejer at være rimelig givende. Der skal ikke andet til. Der var ikke en, der var interesseret der. Så prøver vi en anden teknik. Jeg ved, der er fisk herude. Det kan også være, at det slet ikke er wobbler, vi skal fiske med. At det prøver jeg lige langt stop, så laver vi stop der. Nogle gange kommer de også i stoppene. Prøver vi lige herinde på langs her. Jeg ved, der er fisk her. Jeg har lige haft nogle efter. Men det kan også være, at de ikke er interesserede. Det var sådan silhuetter, det der sølv der. Den havde den rigtige form, eller hvad man siger, til det lige går efter i dag. Det kan selvfølgelig godt være sådan en lille grim wobbler der. Det er ikke noget, de vil sætte tænderne i sådan en plastiklort. Der kan være mange faktorer, der spiller ind. Nogle gange har du kun lige et lille rum. Den fisk der, den kan jo lige så meget være lige ude foran mig, kan den være fiset længere ned, nu hvor jeg har stået og skiftet herude, men jeg prøver altså at fiske i en god bred vifteform i det område, jeg nogenlunde havde set og mærket fisk. Og så håber jeg sgu bare, at de stadig er der. Og der er sgu en fisk op og vende, sådan lige 10 meter fra mig.
Jeg lige prøve at kaste derovre af. Også simpelthen ikke ret langt ude, det der. Det var lige herude i kanten af det her mørke. Jeg står faktisk i vand lige til skridtet cirka. Og det var i samme længde, at der lige var en op og slå i overfladen. Ingen stor en, men den var der. Men der var lige inde og slå i blæretangen. Jeg ved ikke, om den rendte ud af igen. Jeg må prøve at sætte til sølv på igen. Der er sgu ikke andet at gøre. Ja, for helvede, så var den der sgu. Der stod den sgu. Sådan der. Jeg synes nok også, den stod der. Ja, så gik det alligevel på Atobisen. Den skulle lidt større end den anden var. Så vi nok kan få dig fri. Nå, okay. Fisk. Jeg sidder også lige i saksen her. Yes. Ja. Sådan der. Skulle det gøre? Så 2 ører. Hvordan? Den dummede så lige, som vi siger. Den viste sig sgu lige der, hvor den ikke skulle have været. Eller viste sig i hvert fald ikke for mig, hvis man ikke vil fanges. Nej, det var fint nok. En fin fisk. Jeg tænker, at det er det for i dag. Så må det sgu bare være det. Ingen store fisk i dag heller. Men jeg fik set dem, og de var her i området. Det betyder jo meget. Der røg fisk efter der. De æster. Ja. Ja, så er der fisk igen. Hold nu kæft, der var en hel stime, mand. Der var en, jeg tror der var 10 stykker efter eller sådan noget. Jeg kunne bare mærke, hvordan de bare tog sådan der. Sådan fri. Der var en efter igen der. Så er det 3 fisk. Der var godt nok mange der... Jeg kunne godt mærke, at der var noget prikkende, jeg tænkte. Det er nok bare de der bølger der, når linen, den kan godt lige skære igennem bølgerne. Indtil jeg lige så, at der var 10 efter, den ene af dem var lige oppe og slå wobbleren en gang i overfladen. Det var sgu meget godt. Det var sgu sjovt lige at få det der med på kameraet. Så sker der alligevel lidt herude, selvom jeg var ellers fast besluttet på at sige tak for i dag. Ja, det var en større fisk det her. Der var den sgu. Det er sgu en 50'er det her, tror jeg. 45 måske. 45. Hold da kæft. Så, tak for kampen. Der er ikke nogen grund til at få billeder af de fisk der. Det er bare afkroget i sig selv, så skal de sgu bare have lov til det, inden at jeg får dem i hænderne. Der er bare mange fisk herinde nu. Men det viser altså også bare, at de er her bare lige pludselig, når forholdene de ændrer sig. Og
så altså, også det, jeg tror, de er inde at jage nu, fordi normalt så vil de ikke være så billige der. Jeg prøver lige at kaste ud af en gang. Det kan være, at jeg lige fik trykket den der, fordi jeg fik taget en lidt større fisk i stimen. Det er fint med action. Jeg håber også, at det kommer ind på kameraet, alt det jeg går og oplever her. Fordi det synes jeg også, I skal have æren af. Eller have lov til at se, hvad der nogle gange kan ske ude på kysten. Fra blankt vand til lidt vind og lidt andre forhold. Det er nogle gange sådan skifte i vejret og vinden, at man skal satse på at tage ud efter. Fordi det der... Det kan virkelig sætte skub i noget, og jeg ved godt, det lyder åndssvagt. Jamen, du har jo set dem i det blanke vand og sådan noget, ja. Men de er bare svære i det blanke vand. Hvis der kommer lidt bølger og lidt krusninger og sådan noget der, så bliver de altså lidt nemmere. Men se, nu stimen, den har trykket sig.